Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Vi skal i gang med Crossbar Challenge inden Brøndby-kampen. Mathias Jensen, hvad er forventningerne til den her dyst? Uha, jeg har ikke så mange forventninger. Jeg plejer ikke at være så god til det. Så... Han spiller favoritværdigheden lige over i hovedet på dig, Tico. Hvad siger du til det? Nå, den tager jeg gerne imod. Jeg er rigtig, rigtig god til det her, og jeg regner med at ramme 2 ud af 3. Så ja. Skal vi så ikke lade TK begynde? Jo, okay. Jo, det er det. Christian TK Køler. Første forsøg. Ej, ja. Han er shaky. Han er shaky. Og hvad gør han? Ja. Så er der pres på de to sidste. Mathias Jensen, midtbanespiller. Første forsøg. Ser meget nervøs ud. Ved ikke rigtig, hvor han skal kigge hen. Lad os se, hvad han har til os her i dag. Mathias Jensen ligger den med... Er det ventilen, du prøver at finde der, Jensen? Ja, den. Klarer vi ikke. Meget, meget langt tilløb. Rigtig, rigtig langt tilløb. Vi ved ikke rigtig, hvad der skal ske her. Hvad sker der? Hvad sker der? Jensen, Jensen! Langt, langt, langt tæt på. Nej, den var tæt på, faktisk. Den trækker i mig. Ej, ja. Nej, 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 nej. Det er jo helt ude i hampen, det der. Vi er der nu! Nej! Jeg tror ikke, at du har forstået gamet. Jeg tror ikke, du har forstået gamet i dag, Jensen. Det ligger bare der. Tico, prøv lige at kommentere. Hvor har Mathias lagt sine bolde? Nå, Mathias tror jeg, han har misforstået gamet her. Han tror, det skal ligge op bagved. Jeg ved ikke lige, hvad det er, det skal forestille det der. Ligger i net, så det er sværere end at ramme overliggeren. Jamen lad os nu bare se videre, ikke? Ja. Sidste forsøg. Christian Tobo Køler. Lad os se, hvad du har at byde på. Uha. Han er god! Ah. Ja, kom igen. Kom igen. Jeg har brændt 3. Du har brændt 2. Hvis du sætter denne lige på overliggeren, så har du altså vundet som underdog. Lad os se på det, men lad os se, hvad du kan, Jensen. Sidste forsøg. Dum, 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 dum. Vamos, vamos! Grande cuerpo! Okay, det vildt, det der. Og det skal lige siges, at vi spillede om en Faxe Kondi, og at nu må jeg simpelthen klip til at gå lige som jeg har lyst til. Tillykke med sejren. Tak for det. Det var jo forventet. Det er underdoggen til odds 5,5 gange. Tillykke med det. Ja, Christian Tegum, det var denne uges crossbar challenge. Og det kunne så diskuteres, om det var en challenge, men det var jo som forventet. Og vi glæder os til at se jer alle sammen på søndag mod Brøndby igen. Hvor der igen vil være... Crossbar challenge. Selvfølgelig. Og 3 point. Vi ses.